alle sammen. I dag vil vi studere de inverse, transponerede og union-matricer. Hvordan er de betegnet så? En invers matrix, ja, først og fremmest en matrix, ja, lad os bare sige A. Den inverse matrix vil være A i minus af første potens. Den transponerede vil blive betegnet som AT, overdrevet, og unionsmatricen vil blive betegnet som A med en stjerne. For resten, vi vil studere M, vi vil bruge det til at finde den inverse matrix. A, matrix A med en stjerne, og endda transponeret. For resten kaldes den allierede matrix også reciprok og tilknyttet. For at finde den inverse matrix har vi brug for en determinant eller determinant. Den er betegnet sådan her. Determinanten kan ses sådan her, sådan og sådan der. Det er de 4 variationer. Lad os komme i gang. Vi har matrix A. Det bliver 3 gange 3. For at finde den inverse matrix, skal denne matrix være kvadratisk. 3 gange 3, 2 gange 2. Vi vil have 0, 1, 1, 1, 0, 0 og 0, 0, 1. Højre, det er rigtigt. For at finde den inverse matrix, vil jeg skrive formlen her øverst, fordi vi ofte vil referere til den. Den inverse matrix til minus af første potens er enheden divideret med determinanten. Derfor kan determinanten ikke være lig med 0. Og gang med A, matrixen A, gensidig eller konjunktion, men den er transponeret. Lad os først finde determinanten for denne matrix. Lad os gøre det sådan her. Determinanten for denne matrix. Hvordan finder vi den? Jeg får brug for min røde tusch til at tegne for dig. Så vi har brug for minus det, vi skal finde dette arbejde. Der vil være et værk her, der vil også være et værk her. Nu vil jeg forklare det for dig. Så lad os først have den røde del, og den anden del bliver blå. Jeg vil have en tusch nu. Se på min hånd. Vi skal multiplicere denne linje, lægge denne linje sammen og lægge denne linje til. Som resultat får vi denne linje 0 gange 0 gange 1. Jeg skriver lige her 0 til 0 for 1. Så fra 1 til 0 til 0. Jeg undskylder, det er ikke en multiplikation her, men et plus. Så 1 til 0 til 0. Fra 0 til 0. Og så det modsatte. 1 mod 1 for 0. 1 til 1. Og nu går vi videre til den blå del. Vi skal gange dette, lægge det til denne trekant og lægge det til denne trekant. Så her er denne linje 1 til 0 til 0. Fra 0 til 0. 1 til 1. 1 til 1. Og 0 til 0 til 0. 0 til 0 til 0. Ikke? Multiplicere. Som resultat viser det sig 0 til 0, for et vil være 0. Læg 1 til 0 til 0. 0. 1, 1 til 0. 0. Det er klart, at hvis vi har mindst 1 0, er det klart, at når vi ganger, vil der være 0. Jeg vil også sige, at her kan du sætte en så stor parentes. Hvorfor? Fordi vi har brug for dette minus, og vi skal sætte et minus på hele beløbet. Det viser sig, at lad os sætte en parentes præcis som denne. Minus 1 til 0 til 0, 0. Vi tilføjer 1 til 1. Alene læg 0 til 0 til 0, 0. Som resultat får vi 0, 0, 0, ja, 0 minus, der vil være 1. Det viser sig at være minus 1. Omskriv denne formel, for jeg vil nu slette determinanten og sætte minus 1. Minus 1. Før vi definerer en transponeret matrix, vil jeg tale om determinanten. Determinanten vil være 0. Selv du kan vælge ikke at tælle det.
Hvis der er to identiske linjer, eller hvis for eksempel i en linje, en hel linje, alle undtagen, er alle lig med 0 eller en kolonne. Det vil sige, hvis to identiske rækker er identiske, eller en række eller en kolonne er heltal, er de lig med 0. For at vi kan finde en allieret transponeret matrix, skal vi først finde blot en transponeret matrix. Så lad os finde den. Det er meget enkelt. Vi laver hver linje om til en kolonne. For eksempel har vi linjen 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1. I kolonnen skriv 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Dette er vores transponerede matrix. Lad os nu finde den allierede transponerede matrix. For at gøre dette skal vi bruge lidt mere plads end bare en almindelig matrix. Hvordan er det placeret? Vi tegner en stor en. Vi bliver nødt til at finde 9 guider. 3 her i anden række og i tredje. Lad os tegne en rombe. Det er det. Her, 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 her. Og vi skal sætte et minus. Disse faktorer vil ændre tegnet. Jeg sletter det. Det betyder ingenting. Vi klarede det. Bare så du kan se denne rumpe. For ikke at blive forvirret er det bedst at lave dette arbejde i de første halvtreds øvelser. 1, 1, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 1, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, linje, kolonne. Og nu for at beregne hver determinant, for eksempel 1, 1, fjerner vi den første række og den første kolonne fra vores transponerede matrix. Den første linje og den første kolonne, ja, sådan her. Det viser sig, at 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Nu første række og anden kolonne. Sådan her, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1. Og nu sådan her, første linje, tredje kolonne. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Næste. 2, 1. Anden linje, første kolonne. 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1. 2, 2. Sådan krydser man det. 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1. Anden linje, tredje kolonne. Det er det. 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0. Nu til den tredje linje. Tredje linje, første kolonne. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Anden kolonne. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0. Og 3, 3, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0. Lad os huske, hvordan vi beregner determinanten af en 2x2 matrix. Det her det er en minimatrix, ikke? Her tager for eksempel den første, ja, 0, 0, 0, 1. Vi skal beregne dens determinant. Vi ganger 0 med 1, 0 med 1, og trækker 0 fra ganget med 0, ganget med 0. Det viser sig at være 0. Det vil sige, her ender vi med 0. Det vil sige, du skal multiplicere dette og trække det fra. Adios. Så lad os gange. 1 til 1. Minuset bliver 0, ikke? For 1 for 0 vil være 0. Det viser sig at være minus 1, fordi vi skal ændre tegnet. Ser du, ja, det er minus. Nu vil 1 for 0, 0, minus 0 for 1, 0. Det vil være 0. Du har sikkert bemærket, at en hel kolonne her er 0, 0, ikke? Og her er grænsen. Som resultat får vi 0. Lad os se nærmere på det, så vi ikke tæller, men skriver direkte, at der vil være 0. For eksempel har vi en linje 0 her, så der vil helt sikkert være 0 her. Her har vi en kolonne på 0, hvilket betyder, at den også vil være 0. Også her er kolonnen 0, så det viser sig at være 0. Og nu skal vi tælle resten. Det betyder, at vi har 1 til 1. Det vil være 1, og 0 til 0 vil være 0. Vi skal ændre skiltet. Det viser sig at være minus 1. Her vil det være omvendt 0 til 0. Lad mig skrive 0 ganget med 0.
Minus 1 ganget med 1. 1 ganget med 1. Vi har allerede minus 1. Og da vi skal ændre skiltet, får vi 1. Det vil sige, der er et minus, der er et minus. Minus for minus plus. Næst sidst, ja, lige her. 0 på 0 vil være 0 og 1 mod 1, men der er et minustegn, det samme som her. Men tegnet behøver ikke ændres som minus 1. Dette er vores allierede transponerede matrix. Det er det. For at finde det modsatte skal vi ændre tegnet til det, hvilket er meget enkelt. Lad mig slette det og vise det til dig nu. Så, den inverse matrix. Vi skal nok have det. Hvad giver denne opdeling? Hvad? Minus 1, ikke? Minus 1 skal ganges med matricen 0, minus 1, 0, minus 1, 0, 1, A, 0, 0, minus 1. Det vil sige, vi skal multiplicere det endelige resultat, minus 1, med hvert af tallene i matricen. Det viser sig, at der altid vil være 0 på nuller, fordi et hvert tal på 0 vil være 0. 0, 0, 0, ja, her er nuller, og her ændrer vi bare. Vi vil have minus 1 for minus 1 vil være 1. Her også 1, og her også 1, og her bliver det minus 1. Vi kan nemt lave fejl i beregningerne, fordi de er små. Men i sidste ende viser det sig, at vi nogle gange kan blive forvirrede og bare sætte et minus, hvor der burde være et plus eller omvendt. For at tjekke dette, skal vi blot multiplicere vores matrix A, som er i dataene, med dens invers. Du får en enhedsmatrix, ikke? Vi skal multiplicere det.